også at gøre festivaldagene endnu længere. Der har ikke været mange timer til at sove festivalsbrænderen ud, inden der igen er musik på programmet i Skagen. Allerede ved middagstid er dagens anden band, irske Nalani, i gang med deres koncert. Jeg synes, det er meget smukt. Dejlig stemning her fra morgenstunden. Ja, og netop det der med, altså nu er klokken lidt over 12, og vi er allerede godt i gang. Hvordan er det? Det er rigtig hyggeligt. Det er dejligt, der sker noget hele tiden, også om dagen. Keeper of the treasure, part of the ancient race. Udover musikken er der også andet, der bidrager til at sikre den rigtige festivalstemning, selvom det er først på dagen. Der er jo folk, som har et behov om klokken 10, hvor hos Anne Morgenbejer. Det var en sats, vi gjorde. Men jeg vil nok sige, at efter morgens succes, så er det fantastisk. Det gør vi igen. Mens andre festivaler rundt i landet bakser med den lunefulde danske sommer og dertilhørende byer, nyder Skagen Festival godt af, at mange af koncerterne er i tørvejr. Der er ingen tvivl om, at måske havde jeg ligget på stranden, hvis det havde været 25 grader.